lige op. Nej, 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 jeg spiller kaffe, fordi jeg bliver så stresset. Hvorfor? Hej, jeg hedder Fie Laursen, og jeg er 30 år gammel, og jeg er blogger. Hvorfor? Nu begynder det. Fordi jeg godt kan lide at tage billeder, og jeg godt kan lide at få opmærksomhed. Hvorfor? Ja, jeg har fået nok som barn, jeg ved det ikke. Nej, jeg har fået nok opmærksomhed som barn, men ikke i folkeskolen. Der ved jeg i hvert fald, der blev jeg ikke set. Så det kan godt være, at det har noget med det at gøre. Hvorfor? Fordi i folkeskolen, der havde jeg det ikke særligt godt, og jeg havde ikke rigtig nogen venner, eller nogen, der lagde mærke til mig. Så det kan godt være, at det er derfor, jeg laver reality-tv. Mobning har konsekvenser for folks selvværd, fordi at hvis du siger til nogen, for eksempel siger til mig, at jeg er fed, så har jeg jo lige fået en operation, ikke? Og jeg har fået mange operationer, og det er jo på grund af sådan nogle ting, folk skriver. Hvorfor? Vi er jo bare alle sammen mennesker, tror jeg, som føler noget. Hvorfor? Der er selvfølgelig nogle mennesker, der kan børste af, og så er der andre, der ikke kan. Hvorfor? Altså, det er jo ligesom, at der er nogen, der er psykopater, og så er der nogen, der ikke er, ikke? Og hvis man for eksempel er det, så tager man jo ikke følelser ind lige så meget. Hvorfor? Jeg ved det ikke, fordi jeg ikke selv er sådan. Ej, hvor er det vildt at svare sådan her. Hvis man ikke kunne føle alle de ting, som man føler, når nogen skriver hate, eller når nogen siger et eller andet til ens familie, eller hvis der er nogen, der er en utro eller et eller andet, så vil man bare slippe for at falde ned og få det dårligt og græde og begynde at tvivle på sig selv. Og det synes jeg vil virkelig lettere. Hvorfor? Hvad er det, jeg ikke ved nu? Nu kan jeg ikke finde ud af det. Min hjerne, den kan slet ikke følge så meget med. Jeg har ikke nogen lille klasse. Jeg har slet ikke noget. Hvorfor? Jeg vil gerne være kendt, fordi det virkede sådan lidt lettere. Hvorfor? Fordi så skulle man ikke møde op hver morgen tidligt om morgenen. Hvorfor? Fordi så kan man være sin egen chef og være kreativ. Og ligesom arbejde på sine egne projekter. Jeg er syg. Hvorfor? Jeg tror, min kæreste har smittet mig. Hvorfor? Fordi vi gerne kan lide hende. Hvorfor? Fordi jeg er nice. Hvorfor? Jeg giver dig omsorg, og jeg støtter dig i din drøm, og jeg motiverer dig. Hvorfor? Det er fordi, siden jeg møtte Fie, så har livet mitt forandret sig. Jeg flyttet til Danmark, og jeg startet en ny fase i livet mitt, og jeg tror innerst inne at Fie er min sjælevenn. Jeg har aldrig fået så mange hvorfor i mitt liv. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, folk de spørger bare ikke, hvorfor. Så meget mere. Det er mere børn. Jeg ser ikke så mange børn. Hvorfor? Børn, de larmer rigtig meget, og jeg har bare ikke rigtig så mange omkring mig, der har børn. Hvorfor? Jeg ser ikke børn, de larmer. Hvorfor? De siger lyde, jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Hvorfor? Jeg giver op. Nej, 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 jeg spiller kaffe, fordi jeg bliver så stresset. Jeg kan ikke.